Vi har fået helt nyt merchandise, både tracksuits, muslimmåtter, rygsækker og caps, ud over alt det andet, vi har. Jeg vil blive virkelig glad, hvis I smutter ned på linket i beskrivelsen og køb det, inden det er for sent. Ikke igen. Ej, det mener du ikke. Jeg... Hvor mange gange har vi været i fængsel på den her kanal? Er der nogen, der har tal på det? Jeg har ikke tal, men jeg tror i hvert fald, det er over 5-6 gange. Altså, hvad har jeg nu gjort? Jeg tror, jeg kan ikke engang huske det. Nå, men vi er i hvert fald kommet i fængsel igen. Men den her gang, vi går herover, så han ikke kan høre os den her gang. Der skal vi prøve at komme ud. Det skulle vi så også de andre gange, men det skal vi også den her gang. Jeg taler bare lidt lavt, fordi jeg tror ikke ham, han må ikke rigtig høre det. Kigger på mig. Der er ikke noget. Han kigger meget på os. Han må ikke rigtig høre, at vi prøver at slippe ud. Jeg tror, han tror, at vi skal være. Jeg tror, vi har fået sådan, det ved jeg ikke, 10 år i fængsel eller sådan noget, men vi skal slippe ud. Vi skal slippe ud herfra. Så vi talte bare om, at vi skulle have et bad. Jeg skal bruge et bad, så det var bare det. Men jeg skal, det var det. Hej, det er en bank. Ja. Hej bank, der er en kiste. Hej bankmand. Kan jeg snuppe din kiste? Kunne det være, jeg lige kunne... hvordan tager man... Er det meningen, at jeg skal tage den der kiste? Jeg ved ikke, om det er meningen, at jeg skal tage den der kiste. Lever banky. Can you place the green bricks? Jamen, green bricks, det er jo... Det er det her. Boop. Så. Halløj. Så vi hører, kan man sige. Der er en eller anden der. Money. Ups. Det var selvfølgelig uheldigt. Vent. Var vi ikke engang i fængsel der? Vent, var vi i fængsel, eller var vi ikke? Jeg tror ikke engang, vi var i fængsel der. Okay, der har jeg så misforstået historien en lille smule. Jeg troede, vi var kommet i fængsel. Det var vi så ikke. Vi var så bare ude i en helt normal bank. Og så stjal vi åbenbart nogle penge. Og nu er vi her. Ja, det var... Jeg troede selvfølgelig lige, at vi var kommet i fængsel. Det lignede også et fængsel. Det var en ret tør bank, det der, hvis det var en bank. Nå, men så nu er vi i fængsel. Før var vi ikke. Undskyld, hvad sker der her? Kan vi kravle her? Kan vi kravle under? What? Kan man kravle i Minecraft? Jeg har set det lidt, men så glemte jeg det igen. Men nu kan jeg jo godt huske det. Man kan jo kravle. I hvad? Er det sådan 1,13 eller 14 eller sådan noget, det kom? What? Okay, det er ret tæt. Det er ret tæt. Det havde jeg ikke glemt, man kunne. What? Okay, der er endnu mere dernede. Kiste. Jailbreakers. Vi kan udlægge iron bars. Og ja, der er ikke nogen animation der. Det har de sparet væk. Det var der ikke råd til. Okay. Ind her. Hvad så? Jeg føler, vi er gået den forkerte vej. Jeg føler måske, vi skulle gå den anden vej. Jeg tror, den er bedre. Der er et eller andet grønt der. Ved du hvad? Vi sniger os. Jeg tror ikke, ham der politimanden, han stod lidt og holdt øje med mig. Jeg kan også godt mærke det. Jeg stod sådan lige, og jeg var lidt sketchy der. Men han fangede os uheldigvis, og nu er det så... Det var der, vi kom fra. Så kan vi gå videre. Aha. Vi skal videre. Vi skal sikkert have et eller andet, der gør, at vi kan bruge den der. Eller vi kan trykke på den der. Sæt en lever der, eller et eller andet. Og så skal vi simpelthen ud. Der er et eller andet mere der, gætter jeg på. Yep, en lever, som kan sættes på green bricks. Det er lige præcis det, vi skal bruge. Men nu, kan vi også lige smutte herinde, bare lige for at se. Jeg tror dog ikke, der er noget herinde. Man ved dog aldrig. Jeg tror, det er Tobias selv, det her. Har Tobias gemt noget? Nope, han har ikke gemt noget. Han er nemlig kommet ud. Jeg tror, han kom ud i går, eller et eller andet. Så, men det er vi ikke kommet ud endnu. Vi skal først ud om et par år. Men ved du hvad? Okay. Yep, det var sådan en elevatormusik der. Så er vi jo simpelthen bare... Så er vi her. Vi skal først... Jeg skulle til at sige, at vi skal først ud med et par år. Og så kom der bare elevatormusik. Det er også meget hyggeligt. Ved du hvad? Jeg tror... Er det her speedrun-tid? Jeg tror, vi skal skynde os lidt, fordi at de der onde mennesker... storage area. Der vil vi gerne ind. Yep, det vil vi gerne. Jeg tror, vi skal løbe lidt hurtigt her. Fordi at de politimænd... Jeg er ret sikker på, at de er ved at få færd... Halløj, Fred, han vil have 2 coins for en ladder. Okay,
Jeg kan også godt mærke, at der mangler et par ladders, for vi kan komme derop, så er nogen, der har nogle coins? Det gætter jeg på, at det vi skal finde. Coins. Åh, oh, der er et eller andet her. Der sker... Nå, det er nok bare... Ja, okay, det er bare det der. Hallo? Der kan jeg så give 12 nuggets og 4 coins for en lever. Vi skal bruge mange coins. Er der nogen, der har mange coins? Mines. Work pickaxe. Okay. Wow. Brrr. Yep. Så skal der arbejdes. Yep. Sådan. Okay, vi fik en coin for at clear minen. Okay. Så vi skal bare clear minen en million gange. Bum. Og så får vi bare coins. Vi skal bruge 6 coins indtil videre. 2 til den ene og 4 til den anden. Og så skal vi så også bruge 12 nuggets. 6 coins. Oh, der er diamonds. Der må jeg da få lidt. Må jeg da ikke få lidt ekstra der? Jeg føler, jeg skal have noget ekstra for den der. Nej, det skulle jeg ikke. Jeg fandt ellers bare diamonds. Kan den ikke ødelægges, den her? Den er lidt bugget. Jeg håber stadig, den resetter den her mine. Åh oh, nej, den resetter ikke! Okay. Hvorfor resetter den her ikke? Jeg har mistet min pickaxe! Nå, den er her. Åh! Oh, fair nok, den reset. Okay, vi skal bare bruge en mere. Og så kan vi simpelthen... Åh oh, nej, der er endnu en. Så skal vi bare lige ud af den igen, tror jeg. Det fikset det i hvert fald før. Okay, sådan der. Ud her. Vi mister pickaxen. Ind igen. Og up, sådan der. Okay, så nu. Vi kan lige så godt bare lægge pickaxen op. Vi mister den alligevel. Og nu har vi 6 coins. Okay, vi skal bruge 12 nuggets. 12 nuggets. Bum. Fik vi lige slowness eller et eller andet? Nej. Okay. 12 nuggets. Lad os bare lige hurtigt finde ham manden. Var det dig? Det var dig. Skal vi bruge... Nå, vi skal faktisk bruge 2 gange jo. Nå ja, vi skal bruge 2 gange det her. Jep, fordi vi skal jo... Jeg troede, at man kunne købe det en gang. Ej, det er ret sejt det her. Det er sådan 3D-agtigt. Det er ret cool. Og vi skal bruge en mere. Men det er godt. Det er jo lige præcis det, vi har. Det er jo lige præcis det, jeg farmede. Ah, det er som om, jeg vidste. Men jeg tænkte mere på ham, der manden der, som han skulle have 4. Men det må vi så farme på et andet tidspunkt. Sådan der. Og det er nuggets. Det er lige præcis nuggets. Og der skal vi så bruge 4. Nu har vi de her 12 nuggets her. Så skal vi så bruge 4 guld coins her. Så der tror jeg lige, farme. Der er mere diamond. Der er mere diamond. Nå. Jeg farmer i hvert fald lige hurtigt et par, og så kan jeg komme tilbage igen. Sidste gang her. Bum. Sådan der. Nu har vi 4. Hvor var det, han var? Han var herinde. Var det ikke ham? Jo, Louis. Halløj, Louis. Bum. En lever. Whoop. Og det kan vi placere på green bricks dernede. Nu skal vi hen til storage. Altså der, hvor de har alle deres ting, tror jeg. Authorized. Okay, ja. Vi kan ikke komme derind, står der. Eller vi må ikke komme derind. Men gør vi det alligevel? Yep. Det gør vi. Okay, der er en hel masse kister. Der er en rød et eller andet dernede. Large chest. Hvorfor er den rød? Er den trapped? Den kunne meget godt være trapped. Okay, vi kan i hvert fald placere på green. Yes. Okay. Åh, ja. Den, vi blev i hvert fald... Okay, hvad står der der? Super strength. Whoop! Ja, så har vi den. Makes you strong enough to open iron doors. Wow. Wow. Vi kan åbne iron doors. Okay. Okay. Wow. Jeg er meget forvirret. Og så er det på kort tid. Og failed. Der er en fail counter. Nej, nej, nej. Der skal ikke være nogen fail counter. Kan jeg komme derind? Og der kan man ikke komme ind. Der kan man ikke komme ind. Ja. Yeah. Det der sker, det er at jeg ikke er så god til parkour. Boink. Oh ja. Yeah. Oh, damn it. Så skal man stoppe der. Det kunne jeg da godt have forklaret. Okay, så det er bare sådan spøgelsesvæg. Så vi har gætter på at vi skal fortsætte her. Yep, og så wee boink. Okay? Så går vi herover. Og jeg har det som om at hvis vi fejler ikke, så spawner vi derover. Den er ikke god. Men ved du hvad? Åh, det gør vi. Ej, det mener du bare ikke. Okay, speedrun-tid. Speedrun-tid. Hur! Okay. Skal vi nogen sted hen? Vi har 11 fails. Whee! Wow. Nej, hvad? Ej, det mener du bare ikke. Det vidste jeg jo ikke, jeg troede... Ej. Ej, ved du hvad? Der er en, der hedder Enable Checkpoints. Vi har taget checkpoints til. Nu er der checkpoints til, og det ved jeg godt. Du snyder. Jeg snyder ikke, okay. Det er... Se, så er der checkpoints. Ja tak.
Ved du hvad, det synes jeg bare er fair. Jeg klarede det næsten. Og så synes jeg også, det er fair, at jeg får nogle checkpoints. Okay, så vi skal den her vej, og så skal vi... Der var et eller andet dernede. Upp, jeg skal ned igen. Hvad står der der? Oh no, you just got stuck. What? Det var ikke... Ej, det var ikke færdigt der. Det var ikke fair. Okay. Okay, vi kommer herned. Det er ret cool her. En portal. Upp. Klarer mappet? Okay, det var faktisk ikke særlig svært. Åh, jeg er ud. Jeg er ude. Yay. Det var faktisk et virkelig godt map, det her. Men det var et meget kort map. Det er lidt nederen. Jeg ville ellers gerne have spillet meget mere af det her. Åh, vent. Ej, prøv at se, hvad der skete. Jeg kan ikke. Vent. Jeg kommer aldrig herover. Vent, kan man gå i game mode 3? Virker det også, hvis man går i spectator mode? Ja, og så kan vi få speed. Prøv at se. Okay, Wow, udlægger vi spillet, vent. Hvor hurtigt kan vi gøre? Okay, ja, jamen, så vil jeg da bare sige tak, fordi I sad og kiggede med på den video. Det var en meget kort video, det her. Det vidste jeg ikke, det var, men i hvert fald så vil jeg sige tak, fordi I sad og kiggede med. Og så håber jeg bare, at ja, I nyder ferien. Det sidste, der er tilbage af ferien. Og så er der gerne at sige, inden vi ses til næste video. Hej.